Klubbens fjerde medlem, rockeren Per, venter på bussen. Han har besluttet at købe en brugt knallert, og er nu på vej til Amager for at møde knallertens ejer. Jeg har nemlig i lang tid gået og sådan puslet lidt med tanken om at få fat i køretøj. Det er så sådan en trehjulet knaller, som jeg er blevet meget interesseret i at købe. Så nu skal jeg ud og mødes med Mogens og se lidt på hans knaller. Mogens har sat den til salg til, tror det ligger på omkring 5.500 kroner. Det er det, han skriver i den blå avis. Men når det kommer ned til sådan noget med handel, så kan man altid få brugt prisen lidt ned. Ikke sant? Så jeg har ikke tænkt mig at betale fuld pris, fordi så kan Mogens stikke sin knald og skrotte op, hvis du skal spørge mig. I mellemtiden er Per kommet frem til den adresse, hvor han skal kigge på den brugte knallert. Goddag. Goddag. Ja, mit navn er Per Nielsen. Jeg kommer angående at den knallert, der er til salg. Ja, det er helt i orden. Skal vi se på den? Den står der oppe foran. Ja. Altså, den kører godt og sådan noget. Kører godt? Ja, den skal jo til at køre nu. Men kunne man eventuelt få lov til at køre en lille tur på den? Så? Ja, selvfølgelig. Ja, det lyder dejligt. Var det jo hernede, man tændte den så? Ja. Ja, så prøv. Trykker tilbage, og så lynhurt tilbage. Sådan. Ja, nu kører den. Godt, jamen, så ses vi om lidt, Mogens. Det er helt i orden. Ja. I mellemtiden er Per blevet færdig med sin prøvekørsel af den trehjulede handicap knallert. Jeg må sige, alt i alt, så må jeg sige, at det er en rigtig, rigtig fin knallert, så nu må jeg se. Nu kan jeg se, at Mogens skal ind og snakke med ham lige om lidt, fordi at jeg skal ind og se, om jeg kan få forhandlet en fornuftig pris i land. Og der er det jo så vigtigt, at når man så skal til at forhandle priser, at man så har lidt handelstaktik. Så jeg tror, jeg vil starte med at så tilbyde ham 1.200 kroner for den. Ja, goddag igen. Hej. Ja, nu har jeg været ude på en lille tur på den. Ja. Ikke sandt, Mogens? Ja, det lyder så sandelig godt. Ja, det, men jeg må sige, den er ikke helt de penge værd, som den er sat til salg til. Er den ikke det? Men Mogens, jeg vil give dig 1.200 kroner for den. Det kan der ikke være tale om. Nej. Det kan der ikke. 1.200 kroner, det kan der købe en gammel Puk Maxi for. Men Mogens, så vil jeg tilbyde dig 4.000 kroner for den. Nej. Jeg vil have 6.500. Men Mogens, kunne vi så sige, at du fik 5.000 kroner for den? Nej, jeg vil have 6.500. Ja. Men Mogens, det er jo mange penge. Nå, hvor tids Danmark, så tror jeg sgu ikke, det er så værst igen. Ja. Ja, så kan du få 6.500 for den. Det er top. Ja. Lad os give hånden på det. Per har omsider købt den trehjulede handicapknallert, og er nu på vej hjem til Rockerborg. Ja, jamen, jeg må indrømme, indeni, der er meget stor mørke lige nu. Så et stor knude af sorg over, at jeg har lukket mig til at spendere så mange tusind kroner på sådan et stykke ubrugelig skrammel. Jeg må sige, at jeg er meget skuffet over hele verden, hvordan den kan tillade sig at behandle en på sådan et drægtig vis. Ja, jeg må sige, sådan nogle typer som Mogens, sådan en blodsuger, som kun er ude på at udnytte sådan nogle svage individer. Nu bliver jeg nødt til at komme hjem. Så må jeg lige sætte mig ud og ryge en pipe hash og få det hele lidt på afstand, fordi jeg ved ikke, hvad det kan ende med det her. Det er jo fuldstændig ødelagt alle mine drømme for resten af min fremtid.